Den er Vejles offensive spiller, man har set mindst til. Ja, det er jeg enig i. Han håber ellers godt de første kampe i sæsonen. Der tænker ham der, han bliver interessant. Nu baner også lidt mere besværlige. Altså, det er jo godt nok nogle fine udtryk, men altså, vi kan kort ned til at sige, generelt set har HB Køge ikke været ret gode der, hvor fodboldkampe bliver afgjort. Det er defensivt, og det er offensivt. Man kan i hvert fald sige, at bulletinerne går i hvert fald på, at det ikke er kun af folk, der betragter Vejle udefra, der tænker, at det mærkelige Simon Elia ikke har startet ind de seneste to kampe. Hold det her, gutter. Ja, kom op! Ja! Der bliver slidt og slip for det. Inde på midten. Ondoua. Glider fri af en takling fra El Macrini. Så lader Ondoua ligge og holde med igen. Det er bag 3-0. Tror I stadig på det? Nej, vi skal til at score, ikke? Så ja, det bliver svært, men vi skal tro på det, så længe vi er kampen med i gang. Tak for det. Выбрасывать Павел Котов это сделает. Слушайте вы, наверное, наших болельщиков, друзья. Очень хорошо, что сегодня, даже в этот дождливый и праздничный день. Давай, Миша!